Jeg har trukket et spørgsmål omkring energi og transport. Jeg vil lige starte med at fortælle lidt om forskellige energiformer. Det her det er mit talepapir. Hvis vi tager udgangspunkt i solen, så udsender den strålingsenergi. Strålingen den kan ramme jordens overflade, og der kan den ramme planterne. Det kan være træer, der gror op, og det kan være kornet på marken, der gror. Det kalder vi kemisk energi. Så det får vi lavet om til kemisk. Når vi for eksempel har spist noget mad, det kunne være havregryn, vi har lavet, der har groet på marken, så kan vi spise det. Og så kan vi jo for eksempel få energi til at transportere os. Vi kan cykle, så får vi lavet det om til mekanisk energi og termisk energi, vi får varmen. Så det var allerede et eksempel på transport. En anden måde, vi kan bruge træ på eller brænde på, det er, at vi kunne brænde af i et kraftværk. Så kunne vi varme noget vand op, så vi kan få termisk, og det kan vi så lave om til mekanisk og elektrisk. Det var en energikæde, hvor vi ser, at energien kan blive omdannet mange gange. Her får vi så solens energi lavet om til elektrisk energi. Når vi har med energiomdannelse at gøre, har vi lært nogle formler. Vi har for eksempel lært noget, der hedder effekt P, som er defineret med som energiforbrug per tid. Effekt, det er det, vi kan læse på alle vores apparater. Det måles så i joule per sekund, og det kalder vi også for watt. Så hvis der for eksempel på en pære står, at den er på 60 watt, så betyder det, at den bruger 60 joule per sekund. Skal vi finde ud af, hvor meget energi vi bruger, og vi kender effekten og tiden, så kan vi skrive den om. Så står der, energien er lig med effekten gange tiden. Vi har også lært en formel, der handler noget om, når man opvarmer. Der lærte vi, at energien er lig med M gange C gange delta T, hvor det er energi, der er tilført, det er masse, det er specifik varmekapacitet, og det er temperaturændring. Det vil jeg snakke lidt om, når jeg lige omtaler et forsøg, vi har lavet. Men jeg vil lige tale så om en måde, vi typisk transporterer os på. Det kunne fx være, at vi kører i bil. Når vi kører i bil, så kan vi jo bruge en elbil. Eller vi kunne bruge en benzinbil. Og når vi skal ud og køre med dem, så er det sådan med elbilen, at elbilen den skal jo først have sit batteri opladet. Så der starter vi med at have noget elektrisk energi, og det laver vi om til kemisk energi i batteriet. Når bilen så skal køre, så tager den kemiske energi og laver den om til til elektrisk energi, og det laver den så om til mekanisk energi. Så vi kan se, at der er en del energiomdannelse i sådan en elbil. Kigger vi på benzinbilen, jamen så kan vi faktisk tage direkte og hælde benzin ned i vores tank i bilen. Og når så bilen skal ud og køre, jamen så tager den kemiske energi, og så laver den om til mekanisk og termisk energi. Så det var et eksempel på transport. I virkeligheden er det med at bruge brændstoffer til at brænde af noget, vi bruger rigtig mange steder. Det bruger vi også, når vi fx skal ud og flyve. Flymotorer bruger rigtig meget energi, så de bruger motorbrændstof. Og typisk er et tog også på diesel i Danmark. Vi er dog ved at gå over til at køre på el der, og der er det rigtig smart, fordi der gør vi det, at hvis det er et tog, så tager vi el direkte fra elnettet, så vi går fra elektrisk energi og direkte over til mekanisk. Og på den måde har vi et meget effektivt system. Når jeg siger effektivt, så vil jeg lige nævne en formel, vi også har lært. Vi har lært noget, der hedder effektivitet. Og det er vigtigt, når man snakker om energi. Effektivitet, det er det samme som den nyttige energi divideret med den tilførte. Så det her handler altså om den brøkdel af energien, der bliver brugt til det, vi godt vil have, den skal bruges til. Det største, det kan blive det 100%, eller her er det brøken, så det bliver tallet 1. Og
vi har lavet en øvelse, hvor vi faktisk kiggede lidt på effektiviteten også. Vi lavede en øvelse, hvor vi tog og skulle varme noget vand op. Vi tog en elkedel, og der tog vi noget elektrisk energi. Der beregnede vi ved hjælp af formlen, vi kender fra før, E er lig P gange T. Vi målte, hvor lang tid den var tændt og kendte effekten. Så fandt vi ud af, hvor meget elektrisk energi vi havde puttet ind i vores elkedel. Så målte vi også temperaturen, og så kunne vi så lave en graf, hvor der stod noget med den tilførte energi ud af y-aksen og ændringen af temperaturen, og det var en lineær funktion. Og ved hjælp af den, så bestemte vi en værdi for vands specifikke varmekapacitet. Og den fik vi til at være ca. 4.500 joule per kilo per grad Celsius. Og den værdi, den kunne vi faktisk bruge til at bestemme effektiviteten af sådan en elkedel. Og det gjorde vi så, og vi fik en effektivitet, som var ca. 0,85. Eller 85%. Og lige præcis effektivitet er utrolig vigtigt, når vi snakker om transportsektoren, hvor der er rigtig meget energiomdannelse, og hvor vi bruger store mængder energi. For kan vi få en meget høj effektivitet, så kan vi bruge meget mindre af vores ressourcer, når vi skal bevæge os rundt i verden. Kigger vi på persontransport, jamen så er den mest effektive måde nok, ja, det er enten at gå eller cykle. Men ellers så er det, hvis vi kan transportere os. Det handler bare om, at vi kan transportere os så langt som muligt per energienhed. Det var det, jeg vil starte med at fortælle.